Hvilket er rimelig, rimelig tidligt, for vi har jo juleferie lige nu. Oh. What? Hvad så allesammen, og rigtig hjertelig velkommen til en ny video. I dag der sidder jeg inde på CubeMC, altså min server, der er IP lige oppe i høje hjørne. Hvis du ikke har været inde før, så synes jeg ikke, at du skal komme ind og spille med mig og en masse andre i dag. Fordi jeg har lige stået op klokken 9 om morgenen, og jeg har uploadet videoer hver dag i næsten en måned. Og jeg kan love jer, for jeg ikke stopper, jeg er på grindet. Så jeg stod tidligt op i dag for at nå op til en video, fordi ellers ville jeg ikke nå det. Så jeg er tidligt op i dag, hvilket er totalt nice. Men i hvert fald, hvis du er ny på min kanal og ikke har subscribe nu, så synes jeg ikke, at du skal ned og smide et subscribe. Så bare ned og smid subscribe og klik på klokken, så har du chancen for at komme op og blive her. Så hvis du gerne vil prøve at komme op og få et gratis shoutout som den person, så skal du egentlig bare gå ned og smide subscribe lige nu og klik på klokken. Det er meget vigtigt, at du klikker på klokken, for hvis du klikker på klokken, så kan du altså ikke komme op på skærmen. Så gå ned og skriv kommentaren, om du har taget klokken på, fordi i dag der skal vi nemlig kigge på noget kisterum, tænker jeg. Og så skal vi også lige over og åbne nogle energy crates, for jeg har 13 energy crates, fordi at lige nu der er jo stadig julerabat inde på CubeMC indtil den 30. eller 31. Det må så være den 31. når vi går på... Når vi går ind i den nye måned, så slutter rabatten, så hver gang der er noget, der bliver købt, så får folk ligesom en energy crate, så det er rimelig nice, så jeg har rimelig mange lige nu. Og så skal vi også over have solgt noget quartz, for jeg er rimelig sikker, eller vi skal ikke have solgt det, vi skal have lagt det på vores is, fordi jeg er rimelig sikker på, at vi har en del. Ja, hold da ferie, mand. Der var der alligevel et par stacks der, vi lige kan lave om til nogle isblocks, og så få dem sat i hvert fald. Der er i hvert fald godt over, der er lige 2 stacks faktisk, for at sige det mildt. Det siger vi da ikke nej tak til. Og vores ease level, det ligger på 3,66 mil. Så vi lægger egentlig bare dem ind, og så kigger vi, om det har gjort nogen forskel. Det har det måske næsten ikke. Vi fik en lille smule, tror jeg. Vi fik fra 66 til 68, vi fik næsten 200.000, hvilket overhovedet ikke var dårligt. Overhovedet ikke. Det er faktisk udmærket. Men jeg tænker i hvert fald, inden vi går i gang med at bygge vores lille kisterum, vi skal lave, så vi ligesom kan stakke alle vores ting derop. Vores kit cube og alt det her. Og så tænker jeg egentlig lige, vi går over og åbner de her energy crates, før at vi gør alt det andet. Og der er allerede et par stykker herover, kan vi se. Der er en Luke Swag Master 10 og en Kapper 123, som allerede er vågen. Så det, vil jeg lige have en, eller hvad? Du må gerne få en. Så giver vi lige en til Cabo, fordi han sidder klokken 9 om morgenen. Hvilket er rimelig, rimelig tidligt, for vi har jo juleferie lige nu. What? What? Der er 0,1% chance! Ha! Hvad filen? Hvad er chancen lige for det? What the hell? Min første key, og så åbner jeg en emerald generator med 0,1% chance. Jeg tror, det er første gang, jeg nogensinde har åbnet så godt før i en crate. En energy crate. Hold da ferie. Hvad skete der lige der? At jeg lige åbnede en emerald generator. Nå, det siger vi da ikke nej tak til. Så går vi da bare over og stiller den lige efter, jeg åbnede mine 7 andre også. Og vi får en potion of invisibility. Så vi kan være usynlige, hvilket vel også er fint nok. Lad os prøve at se, vi får også snart en energy crate her fra Bone Pickaxe'en. Og vi fik en redstone generator og coal. Hvad sker der? Vi åbner gode ting lige nu. Det er faktisk overhovedet ikke dumt, det vi åbner lige nu. Det er faktisk meget, det er bedre end ingenting. Sådan virkelig, holy moly, redstone, emerald, coal. Coal er så lidt, den er lidt skrald, den gider vi faktisk ikke engang have. Vi får et villager egg. Men stadigvæk emerald generator og redstone generator, det siger vi altså ikke nej tak til. Det er altså udmærket. Og vi får en money box. Hvad sker der? Vi åbner gode ting. Giv os lige nogle gode penge i moneyboxen. 38.000. Hvad sker der? Du må gerne få en, Lukas. Tag den. Holy moly. Både money boxes, emerald generator. Hvad sker der? Det er en vild episode, det her, vi åbner. Kun gode ting, kan jeg godt mærke. Kan I mærke det? Vi åbner fantastiske ting. Kom nu, du har en... Jeg ved ikke, hvad er det, folk de skriver. Og vi får en... Nej, vi får Bottle of Enchantments. Det er lidt fisk. Det gider vi faktisk ikke rigtig have, for at være helt ærlig. Nå, vi fik i hvert fald solgt det her. Vi fik en emerald generator. Vi fik en redstone generator. Noget invisibility og nogle blocks. Nogle villagers. Og en invisibility mere. Og en coal generator. Den gider vi dog ikke have, fordi den ikke er specielt god. Og så tænker jeg egentlig, at vi skal have sat den her emerald generator ind et eller andet sted. Men hvor, det ved jeg ikke helt. Hvor skal vi måske sætte den? Vi kan bare sætte den her i stedet for, vi skal lige prøve, om jeg kan komme ind her og lige samle den der op igen. Og så lad os lige tage den her.
sådan der, og så lad os sætte vores emerald generator her i stedet for. Og så dækker vi egentlig bare, eller så tager vi egentlig bare vores vores egen generator med. Og så tænker jeg egentlig, at vi skal have bygget et lille kisterum, hvor vi kan stakke nogle ting ind i. Fordi at vi har ikke rigtig, jeg tror lige, at vi havde noget der, vi havde noget wood her. Og så tænker jeg egentlig bare, at vi lige tager nogle planks her. Og så bygger vi egentlig bare et lille kisterum lige her. Og det skal ikke være det, sådan det største eller noget, det skal bare være sådan et lille bitte kisterum. Hvor vi lige kan have nogle ting, så hvis vi gør sådan her. Og så gør sådan her. Op her. Så ind her, og op her, og op her også. Og så hvis vi bare går 1, 2, 3, 4, 5, 6 ind måske, og så lige går over til siden her, så tror jeg egentlig, hvorfor er det egentlig, jeg gør sådan, vi har jo fly. Vi har fly, så hvorfor skulle jeg gøre alt det der? Så hvis jeg gør sådan her, sådan der, sådan her, og så sætter vi jeg kan faktisk aldrig huske, hvad det hedder. Hvad hedder det? En oakwood der. Og så fjerner vi lige de her to banditter her igen. Og de falder så ned. Det er jeg ked af. Det er jeg ked af. Og så sætter vi den der. Og så sætter vi en oakwood her også. Sådan der. Og så fjerner vi de her to her. Og så gør vi faktisk lige sådan her. Så der er to der. Og så det vi gør nu, det er, at måske vi lige skal have den der en gang mere op. Som sådan der, og så den der en gang mere op, og sådan der. Og så ser det jo egentlig fint ud til at starte med, og så tænker jeg egentlig bare, at vi stakker nogle kister her. 1, 2, og så 1, 2. Og så der kan vi så ikke have nogen, der skal vi så trap chest, hvis vi skal have noget, men det er egentlig fint nok. Vi skal i hvert fald bare lige have et lille bitte kisterum, og så tænker jeg, at vi skal bare have nogle, vi gør sgu bare sådan her lige for nu. Gør vi bare sådan her. Jeg ved godt, det ikke bliver det pæneste, men altså det er også bare lige et kisterum for nu. Og så tænker jeg egentlig, at vi kan gøre det bedre eller pænere på et andet tidspunkt. Og måske få nogle af jer til at bygge, eller hjælpe mig med at bygge det. Fordi jeg er ikke den bedste bygger, hvis I ikke vidste det. Det er ikke ligefrem, fordi at, jeg er verdensmester til at bygge. Det kan jeg ærligt godt indrømme. Det er i hvert fald ikke lige mig i hvert fald. Men vi bygger bare i hvert fald et lille hus, hvor vi kan stakke vores ting i. I stedet for at der bare kister over alt. Det ser sgu lidt. Det ser sgu lidt mærkeligt ud, for at sige det mildt. Så vi lægger egentlig bare alt der ind her. Hov. Og så tager vi den der igen. Og vi samler den op. Og så har vi egentlig den her lille bandit, hvor man kan gå ind her. Og så skal vi også have lavet en dør. Hvordan den nu man gør det. Det er vel bare sådan der. Får lige tre stykker til dem. Og så skal vi have sat to døre her. Og så skal vi have sat noget væg her. Hov. Sådan her. Sådan her. Så begynder det jo egentlig at ligne noget, kan man sige. Nu ligner det i hvert fald et hus. Hvilket egentlig også er fint nok. Og så skal vi have... Vi kunne jo også bygge noget... Vi magter ikke engang bygge tag, gør vi jo. Hvordan er det, man gør det? Så skal vi gøre noget meget sådan... Hvordan gør vi det så? Vi skal i hvert fald bruge det der, og så gør vi sådan her. Sådan her er jeg rimelig sikker på... Sådan der. Og så skal vi næsten have, jeg ved ikke om det bliver for højt det her, så skal vi næsten have det en gang længere ned jo. Ah, men så skal vi til at gøre sådan her. Så hvis vi tager dem her en gang længere ned, sådan her. Og så sætter vi det her her. Ah, men altså kom nu, fokus. Fokus. Fokus, sådan der. Så burde det se en lille smule pænere ud. Ja, meget pænere, meget, meget, meget pænere. Jeg ved godt, det ikke er det pæneste, så I skal ikke gå ned og hate og skrive, at jeg er dårlig til at bygge, fordi jeg ved godt, at jeg er dårlig til at bygge, okay? Men nogen er jo gode til det, andre er ikke så gode til det, og jeg er en af dem, der i hvert fald ikke er særlig gode til det, lad os sige sådan. Sådan her. Og nu mangler vi mere, vi mangler flere af de der, flere stairs. Så hvis vi lige laver et par stykker mere. Sådan her, 24 mere, det burde være rigeligt i første omgang. Så hvis vi gør sådan der, så har vi også lidt her. Og så hvis vi så stiller her, og gør sådan her. Det er overhovedet ikke nok, tror jeg. Jeg tror faktisk, vi skal bruge sådan 20 mere. Ah, måske ikke 20 mere, men jo, nok omkring 20 mere, for at sige det mildt. Sådan her. Og så ind her. Og så ind her. Sådan her. Og så ind her. Så mangler vi faktisk bare lige en lille bitte smule mere. Har vi ikke noget mere træ? Vi har lidt her. Vi har nogle stairs der og nogle... det var lige præcis det, vi havde brug for jo. Hvorfor kiggede jeg ikke bare kisten? Så er jeg fri for at crafte. Sådan her. Og så sætter vi bare en bandit der. Og her.
sådan der. Ej, den skal ikke være sådan der. Den skal være sådan her. Sådan her. Sådan her. Sådan her. Sådan her. Og sådan her. Og sådan her. Og sådan her. Og... næsten. Nej, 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 nu skal jeg lige passe på, hvad jeg gør her. Sådan her. Og så gør vi egentlig bare sådan her. Og så tror jeg egentlig bare, man kan gøre sådan her. Ja, prøv lige at se. Er det lige et flot kisterum, eller er det et flot kisterum? Så åbner man den her, og så kommer der sgu bare kister herinde. Det er jo... det her, det er hammerflot. Uanset hvad I siger, så er det her, det er hammerflot. Det kan jeg lige så godt fortælle jer. Har vi ikke nogen kister? Vi kan sgu da bare tage lige de kister der her. Jeg napper sgu da bare dem. Mange tusind tak. Dem napper vi engang. Så har vi i hvert fald en masse kister. Det var efter, jeg tog et thumbnail for den gang, hvor det var jul. Og det er ikke jul mere. Dengang det var julekister, og det er det ikke mere. Så de skal ikke være her på mit plot mere. Det kan jeg simpelthen godt fortælle jer. Så den her. Og så lader vi egentlig bare lige resten stå for nu. Så har vi i hvert fald en masse chests. Og så sætter vi to der, og to der. Og to der, og to der. Og to der, og to der. Ikke en der. Og to der. Og så to her, to her. To her. Og så en der, en der. Nej, der var ikke nok. Vi skal have flere kister. Vi mangler simpelthen flere kister, så vi nakker det egentlig bare for mit plot. For det er alligevel mig, der har sat dem, så er der ikke nogen, der kan blive sure. Sådan der, der fik vi i hvert fald en masse kister. Og så skal de egentlig også bare stikkes op der. Og så er det egentlig det. Fra nu, så har vi i hvert fald sådan et lille kisterum, vi kan gøre godt med, hvor vi kan stikke nogle ting ind. Jeg tænker egentlig bare, at jeg lægger de ting ind, jeg ikke skal bruge lige nu. Jeg kigger lige, hvad har jeg i min PV. Jeg har noget... giver os noget, det tænker jeg egentlig også bare, vi smider ind med. Det tænker jeg egentlig, jeg kan gøre off-cam med lige at, sådan hvad det hedder, med lige at sortere det også noget, så det bliver pænere. Det tænker jeg i hvert fald lige at gøre til næste episode engang, også lige få rykket alt det her derind, så det ikke ser så kludret ud og alt muligt, for det ser meget kludret ud med alle de her kister. Men i hvert fald, tusind tak fordi I gav os med på den her video. Jeg håber virkelig meget, at I har nytten, og så håber jeg egentlig bare, at vi ses i min næste video. Fordi jeg daily uploader hver dag, og lige for tiden kommer videoen op kl. 12, fordi vi har ferie. Men ellers er det normalt 15.30, men lige for tiden er det kl. 12. Så ja, i hvert fald tusind tak, fordi I gav os med på den her video. Jeg håber, du har nytten, og så ses vi egentlig bare meget, meget snart igen. Hej hej!